Hej og velkommen til. Den her video er optaget på en udflugt sammen med FGU, og det starter på Moesgaard Museum. Og så bagefter så kunne vi elever bestemme, om vi vil gå ned i byen i Aarhus, eller på Aarhus Museum, eller den gamle by. Og mig og to andre kammerater har valgt at tage ned i den gamle by, bare lige så I kunne forstå, hvorfor der ikke var lige så mange mennesker som i starten af videoen, som i slutningen. Men ikke mere snak, lad os bare komme i gang med videoen. Kim, kan du fortælle, hvad det er, vi skal? Vi skal til Aarhus. Det er rigtigt. Det kunne du huske. Og mig og Kevin, vi filmer det hele. Yes. Okay, folk. Vi sidder i bussen nu og er klar til at køre til Aarhus. Vi er mange folk, og ja, vi snakkes. Moesgaard Museum, og så bagefter så skal vi ind i den gamle by. Kan du sådan forklare, hvad det er, det der? Hvad? Kan du lige forklare, hvad det er? Det er VR. Hvad kan du se? Et lys. Og et sten. Og nogle træer. Okay, jeg tænker, at det skal jeg vist op og prøve det her. Den siger en lyd, hver gang jeg tager på. Wow. Det her, det er sådan et snit. Ej, hvor nøjeren. Og så er der nogle træer, der bevæger sig. Bah! Ej, satans, du ved det. Kim. Vi har fundet Star Wars. Star Wars. Hvor er det Star Wars dør? Star Wars dør. Ja, okay. Vildt nok. Ja. Wow. Jeg skal have den her. Jeg skal være en stjerne. Hvor er det? Der er en stjerne. Okay. Ved du overhovedet, hvad du laver? Ja, jeg prøvede på først. Nå. Op for satan, der var en stor.
man på. Okay, vi lige kom tilbage her til de her kranier her. Og så kiggede jeg lige, så kunne man se, at hvis der man kigger her ved siden, så kan man se, at kraniet det går ind i hovedet. Hvad så, Kim? Velkommen i min nye hjem. Jeg har lige købt det. 50 milliarder. Ja, okay. Okay, Kim, hvad er det så, vi skal nu? Vi skal derop, om med os. Jamen, hvor er det, vi er? Hvor er det, vi er? Vi er stadig i det der museum. Nå, jamen, vi er oppe på taget på det. Og hele taget, det er en fuck, det er græsplæne. Det er op ad bakke, det her. Okay, som I kan se, så hele taget, det er faktisk en græsplæne. Og så hele museet, det er lige nedenunder os. Med tre lag, ja. Er den sø? Ja. Så er vi færdige inde på museet, og nu går turen til den gamle by. Ja. Hvordan kommer vi ind? Det ved jeg ikke. Yes, så er vi ankommet ved den gamle by, men vi aner overhovedet ikke, hvordan vi kommer ind. Kan vi komme ud her? Ja, så er det ikke den vej jo. Vi er åbenbart ved den forkerte indgang. Vi ankom. Yes. Yes, så er vi kommet herind. Så ja, så skal vi bare rundt og kigge. Jeg tror, han fik nok at drikke. Der var en
lige et billede. Silas? Ja, Kim. Den hvide knap. Vent lidt. Så. Skal du også prøve? Kan jeg godt. Lige til billedet af Niels hurtigt. Så kommer undskyld, herren damerne først. Ja. Prøv at gå lidt tættere på. Bare lige så ved at tætte, fordi det er glas. Må man gerne gå ind? Nej, det er der ikke. Godt til, der er glas på. Jamen, hvorfor ellers er det så? Det er ikke knap det, for du kan se, der er glas. Så det er ikke bare ja. Er det pølse det? Ja, det er en pølsevogn. Hvad så, Kevin? Smager den godt? Den er god. Tag det. Er den søsukker? Fra 1 til 10. Hvor meget vil du give den? En 10. 100. Det er jeg med på. Den smagte rigtig godt. Ja. Hvis Gammelby, hvis I er i Gammelby, så går til den her. Den er meget godt. Okay, vil du sige noget? Vi ses om lidt. Glas, det har sgu da eksisteret længe. Jeg vil måtte gerne. Ja, er det bare toiletter her, eller hvad? Nå, jamen. Det var det. Jeg synes, det er næsten lidt ærgerligt. Der er mega flot. Ja. Kamera. Så det her. Det er flot. Jeg mener, hvad har det været? Kim? Er der sgu da noget? Ej, det er min bil, eller så. Er det din bil? Ja, jeg købte den i går. Ja, tak, det vidste jeg godt. Jeg tænker, vi går der. Ej, det er godt. Øj! Det kan vi lige. Ja.
Mui. Mut. Ej, de har bajer. Har de bajer? Bajer. Okay. Godt, der er glas ovenpå. Ja, perfekt. Ja, det så jeg lagde slet ikke mærke til. Godt nok trængt, ja, det må man nok sige. Men det der er spade. Ja. Yeah. Og køkken samtidig. Position er så savsbygget. Hvad du laver, Kim? Når jeg sagde, at jeg sagde bare, fordi han slår sin hoved, så sagde jeg bare, vi skal bare forsikre os, at et hus er rart at gøre. Nå, jeg ved godt, det er noget. Hvor er det også sport? Vel helst ikke demonetized. Kim, jeg er altså overhovedet ikke tryg ved, at det er dig, der skal være vejviser. Nej, det er heller ikke. Nu, Kim. Ja, det er faktisk sådan, at det er den der bygning. Vi har lige været der jo. Jamen, det er den bygning. Jeg vidste, man ikke skulle stole på dig. Hvis du giver. Ja, så skal vi lige have noget æbleskiver. Vores lærer giver. Og ja, vi står her med noget drik og venter lidt. Silas. Jeg er bare ikke særlig få vin. Nej, men hvad har vi fået? Æbleskiver. Af hvem? Jeg er vores lærer. Ja. Kevin, ja. Er du glad for æbleskiver? Ja, det er froden. Er du glad for, at vores lærer gav? Hvad? Er du glad for, at det vores lærer, der gav os æbleskiver? Ja. Okay. Så har vi lige flækket nogle æbleskiver, og vi kan kun nå at gå ind i én bygning mere, sådan set. Muligvis, for det er bare ikke længe, før vi skal til at smutte igen. Fuck, det er nøjeren her, mand! Ja, hvis det er, det knækker. Oh, ej, der var lige trin, der gik ned herude til. Ej, det jeg skulle da få... Det bøjer lidt. Jeg er for fed til at gå der. Nej, Kevin. Ej, det kan... Bare stå på den her stolpe i midten, det styrter lidt. Ej, det er fucking nøjeren! Kom, Kevin. Ej, det kan jeg ikke. Jo, kom. Det kan... Det er jo sikkert. Nej. Det kan jeg ikke. Jeg... Jamen, hvor meget vejer jeg nu? Det ved jeg ikke. Ja, så kan du sagt den. Lort til logik. Jeg valgte at gøre det alligevel. Jeg føler virkelig ikke, det er sikkert, det her. Det er det heller ikke. Vi siger... Hold op med det der! En af brædderne kirket. Stop. Pas på, du mangler søm derovre. Hold op. Så. Der er godt nok lav belysning her. Jeg skal lige indsætte det. Så. Jeg kunne ikke rigtig filme noget derinde, da det var ved at blive ret mørkt, og der var ikke så meget lys derinde. Ej, helt ærligt, jeg kan virkelig ikke lige gå på det her. Åh, oh god. Jeg føler min fod kom igennem. Hold op med at sige sådan noget. Nej, jeg skal lade være med at sige det. Jeg er overhovedet ikke færdig. Ej, det er også bare langt ned, man. Okay, nu er lige vildt mange på et sted her. Vi skal ikke kigge ned. Vi skal lige ud. Kom. Nej, vi skal bare væk herfra. Vi skal lige ud. Åh, god, det knirker der. Væk. Og var det det? Ja. Det var simpelthen for alt for den her video her. Vi vil tage afslutning nu. Jeg håber, I har nyt at se med. Ja. Så der er ikke så meget at sige. Tak fordi I så med.